hvilken påske vi har og har haft. Og så lige søndag, påskesøndag, da Trump han lader sig rigtig hylde af såkaldte præster fra den protestantiske og evangeliske kirker i USA. Og han bliver rigtig flatteret og stolt over at blive sammenlignet med Jesus. Fordi han bliver skudt mod, og han har en masse retssager mod sig. Nogle falske selvfølgelig. Og så nu her påske, eller palmesøndag, så truer Trump energiforsyninger og broer og vil skade det civile samfund og gøre ondt på de svageste i Iran. Og han truer med helvede, som om han er Gud. Og han bruger samtidig ordet Allah, som kan bruges om Gud, også på aramæisk. Korrekt mig, hvis det er rigtigt. Lidt ligesom om, hvad bilder han sig ind, at han kan finde på at bruge Guds navn, Jahve Herren. De er kirkelige ledere, jeg vil ikke engang kalde dem kristne mere. De står bag Trump og støtter ham. Som nogen som Graham, og så en eller anden såkaldt kvindelig præst. Og husk lige på, de katolske og ortodokse kristne, de står ikke bag Trump. Jeg håber, vi en dag kan blive sammenflettet i en kirke, en sand kirke.